Det er Alex. Velkommen tilbage til en ny Bifrost-video. Jeg har fået at vide, at jeg skal optage, når jeg logger ind, og jeg ved ikke hvorfor. Så nu prøver vi at logge ind sammen og se, hvad der sker. Jeg tror, jeg er logget ud i min base. Ja, det har jeg også. Hov. PS vil låne skiltene af dig. Hej Alex, en lille gave til dig. Hilsen Mike og Line. Okay, lad os lige starte med at modificere dem herovre. Sådan. Og putte tingene over. Den er ved at være fuld. Nå, okay. Jeg putter lige tingene derinde i. Den er også ved at være fuld. Så jeg skal til at finde på en ny måde at opbevare de her ting på. Væk med alle de her ting. Jeg har været i gang med at enchante en hel masse ting. Fordi efter videoen, jeg lavede sidst, hvor jeg var i Knockdown, der gik jeg efterfølgende ind i End med alt mit gode udstyr. Jeg havde lige fået lavet noget rigtig godt grej. Og så gik jeg i End, og lige snart jeg kom ind i End, så kiggede jeg på tre endermænd, der stod derinde. Og de teleporterede sig over til den lille platform, man spawner ind på, og skubbede mig vort, så jeg mistede alle mine gode ting. Så jeg har været i gang. Jeg har brugt 5-6 timer på at stå her og enchant. Jeg har fået en ny hakke, en ny skovl, jeg mangler. Den er stadigvæk næsten lige så god. Den har desværre fået et knockback, og det var ikke meningen. Men ellers så er den rigtig god, og så mangler lige for den sidste sharpness. Det kommer op til sharpness 5. Og så mangler selvfølgelig mending, men jeg har ingen villages. Så det kan være, at vi snart skal i gang med noget villages. Det her det er min backup boom. Den har heller ikke power 5 endnu. Og ja, så er det ellers det. Og det her det er sådan noget backup armor, jeg er i gang med at gøre lidt bedre. Og det er derfor, jeg har de her... Jeg bliver ved med at stå her og samle de her ting op. Og det er derfor, jeg har bøger og lapis i mit inventory. Fordi at jeg har været i gang med at enchant her. Og I kan se herovre, hvis I kigger, har jeg nu en hel masse bøger, jeg har enchantet. Så jeg ved ikke, hvad det her er. Lad os prøve at åbne den her sammen. En lille gave. Woodland Explorer Map. Scaling. Hvad er det for noget? Og jeg har aldrig fundet en af dem her. Okay, Woodland Explorer, det er en af de der Woodland Mansions. Lad os lige se, om der er sket noget herude. Eller... Lad os ikke huske, om der er sket noget herude. Se, mine skeletter, de futter igennem maskinen. Det er glimrende. Jeg har breedet mine køer og tingene. Nej, jeg tror ikke, der er sket mere herude. Men jeg har fået det her. Hvordan bruger man det? Okay, det ser ud, som om jeg er heroppe. Der er en prik, og det vil sige, at jeg skal nok mod syd. Øst for at finde den her. Jeg har ingen anelse om, hvor det er henne. Jeg tror faktisk, at jeg vil gemme det her, indtil jeg kan flyve. Og det vil sige, at jeg skal nok have fat i et par elytra vinger. Nu har jeg ikke været på hele dagen i dag, så jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der har været inde og lave noget Enderman Farm eller et eller andet. Nu gemmer jeg det lige her. Og det var fra Mike og Line. Tusind tak skal I have. De må have fået en cartographer, der rent faktisk har... der rent faktisk har givet dem de der ting. Det var rigtig fedt. Hov, nej, det var ikke det, jeg ville. Okay. Så det vil jeg lige kigge på. Men jeg skal ind og have fat i nogle elytra. Så jeg tror, jeg vil prøve at rende ind i The End lige om lidt og tjekke. Så vi ses lige om lidt. Okay, så er jeg løbet over til End. Jeg skal lige prøve at se. Jeg har lavet noget forbedringer til den platform, man kommer ind på. Så man ikke bliver skubbet af den med det samme, man kommer ind. Men jeg ved ikke, om det er godt nok. Så nu må vi lige prøve at se... Okay, jeg har nemlig lavet den her gang her. Og så vil jeg lige gøre det her bedre også. Lad os lige prøve at se, hvis nu gør sådan her. Bare så man ikke bliver skubbet ud over af de her gutter. Vi kan ikke lave noget på selve platformen her, fordi den bliver ryddet. Lige snart vi kommer ind i endet, så bliver den her platform her. Den bliver fjernet, og så bliver den genereret igen. Og hvis du har efterladt noget på den, eller du har bygget noget på den, så bliver det fjernet. Det vil sige, at vi kan ikke... lave noget på den platform her. Men det kan være, at vi kunne gøre noget af det her. Sådan så når vi kommer ind, og vi eventuelt kommer til at kigge på en enderman, så løber han ikke herover og smadrer os. Det var det, der skete for mig. Jeg stod ind her, og så lige derover hvor den fakkel er, der stod tre enderman, som løb herover, og der var ingen gelænder her, så jeg blev bare skubbet ud over og faldt ned i vøjet med alle mine gode ting. Og så var jeg trist og ked af det. Så det har jeg arbejdet en lille smule på her, at det ikke sker så meget. Jeg skal selvfølgelig også lige have lavet dem her lidt længere. Se, nu skal jeg også prøve at komme til at kigge på de gutter, der står dernede. Sådan der. Og den der skal jeg også have gjort. Men Møjsen har været herinde. Og han har bygget noget. Han har bygget en midlertidig Enderman farm, tror jeg nok. Jeg skal se, om jeg kan finde den. Jeg mener, den var herovre. Ja, der er et eller andet dernede nemlig.
Og jeg tror, den er ikke, det er ikke sådan super effektiv Enderman Farm endnu. Det er bare sådan, så vi kan få nogle Ender Pearls. Jeg sætter lige nogle fakler, så jeg kan finde håret igen en anden gang. Så vi kommer op cirka her omkring. Og vi kommer op dernede fra. Sådan, så kan man følge faklerne. Følg faklerne, flere flakler. Og så lad os lige prøve at gå ned og se, hvad der er for noget, han har lavet hernede. Der er ikke noget gelænder. Møjsen din. Det er død farligt, når der ikke er noget gelænder. Man kan falde ned i void og miste alle sine ting. Jeg har prøvet det. Det er ikke spor sjovt. Okay, her kan man så... Den er to høj her, så her kan endermanden ikke følge efter en. Så hvad går du ud på herhenne? Okay. Og der er masser af enderpæder. Så kan man stå her og kigge på dem, eller hvad? Kom lige herhen, gutter. Og det kan egentlig være, at jeg lige skulle skrue en lille smule ned for hostile creatures. Sådan. Og jeg har fået sweeping edge på mit sværd igen. Så jeg burde ramme dem alle sammen på én gang. Er det her ikke... hvorfor er det ikke sådan nogen, man kan åbne møjsen? Så nu lad den der derude. Det var ikke så godt. Kan I lige komme her og... Au! Åh, de kan nå ind alligevel. Hacks! Okay, jeg ved godt, de larmer lidt. Det beklager jeg. Sådan er det. Jeg skulle sådan lidt bare lige se, hvad han havde lavet, og om jeg kunne få nogle Ender Pearls. Problemet er så også, at... Au! Lad være. At den her, den er ikke langt nok væk fra den ø, der er derovre. Det vil sige, når vi har myrdet alle dem, der er på den her platform, så vil de nok ikke spawne herude igen, fordi den er ikke langt nok væk fra platformen derovre. Så der spawnede en derhen. Kan jeg tage den der, og så få dem der? Fik jeg den i mit inventory? Det gjorde jeg ikke så rigtig nok heri. Yes. Okay, lad os sætte den tilbage igen. Der er lidt derovre. Okay. Så lad os tage dem her. Og så lad os løbe væk, som om vi stjal dem. Run away! Skal nok... Det her, det er kun midlertidigt, som sagt. Så, men jeg vil lige løbe tilbage. Og så skal vi finde på noget andet. Okay, jeg vil til at grave ud. Det her, det skal blive til heksefarmen. Jeg har lige lyst den op. Og så skal jeg have gravet ud nedenunder her. Den her heksefarm skal fungere på den måde, at heksene de falder igennem de her platforme. Så skal de falde 35 blokke ned og splatte og dø dernede et eller andet sted. Så jeg skal grave det her ud nedenunder. Så jeg skal have alt det her vand væk. Og til det formål, der er jeg i gang med at lave nogle potions. Jeg har lige lavet nogle se under vandet potions. Og nu skal jeg så lave nogle ånde under vandet potions også. Eller også er det omvendt. Men det vil sige, at jeg skulle bruge nogle guldrødder. Og så fandt ud af, at hvis jeg tager bone meal i offhand... Og holder, nu kan jeg holde højre klik nede, så bone meal er. Så kan jeg venstre klik. Jeg holder stadigvæk højre klap nede, så venstre klikker jeg bare, når den er færdig. Og så kan jeg stå her og høste på den her måde. Uden at jeg skal skifte frem og tilbage mellem to items. Ved jeg har bone meal i den ene hånd, og den afgrøde jeg ved at høste i den anden hånd. Og så kan jeg stå... Jeg kan sikkert også gøre det, hvis jeg nu går herover. Se, det her er det så. Og nu lader jeg det så om til guldrødder, fordi jeg har guldrødder i den hånd. Hvis jeg nu tager... Det går helt galt for mit hold. Sådan, hvis jeg nu tager dem her, ja, se, så kan jeg lave, så kan jeg lave hvede på den her måde. Og så kan jeg så bare tage mere bone meal i den anden hånd, når det er færdigt. Det synes jeg er ret smart. Det vil jeg lige vise jer. Jeg er gået i end for at lede efter nogle elytravinger. Jeg kom rigtig langt væk hjemmefra. Vil se. Ja, jeg startede næsten 1500 blok væk hjemmefra. Og endelig er det lykkedes mig at finde en et skib derovre. Det vil sige, der må meget være en by derovre. Kan jeg komme over her? Jeg hader at være hernede. Jeg tror lige, jeg samler nogle flere blokke op. Men jeg skal op og se, om jeg ikke kan finde et par lyser deroppe. Så håber jeg ikke, de er lootet allerede. Nu må vi se. Okay, nu har jeg fået endbyen her. Fundet den. Jeg skal nok... Nu kommer jeg til at kigge på en af de her. Man kommer hele tiden til at kigge på de her. Kun væk. Gider ikke lege med dig. Jeg sidder og tænker på, om jeg skal gå op igennem tårnet. Jeg skal huske at spise. Om jeg skal gå op igennem tårnet, eller om jeg bare skal jumpstack. Og jeg tror bare, jeg vil jumpstack mig op til skibet. Og så håber jeg ikke, at der har været nogen heroppe i forvejen. Så det tror jeg lige, jeg vil gøre. Jeg skal se, om der er en af dem, der råbte af mig. Kan jeg komme nedenunder her? Se, om vi kan komme nedenunder det. Uden at kigge på for mange af de her klovne. Her. Godt. Så jumpstacker jeg mig bare op. Sådan. Og her er det godt at ikke have noget i den anden hånd. Jeg er lige kommet i tanke om noget, jeg har glemt. Jeg tror nok, at hovedet er hernede. Jeg har glemt, at der er de her gutter heroppe, der skyder efter mig, så man kommer til at svæve. Det havde jeg glemt. Okay, lad os skynde os indenfor. Der er en af dem her. Dø og giv mig nogle...
Ja, hvor mange fik jeg? Du fik 2 shulker shells. Fedt. Okay. Lad os lige prøve at se, om... hvad der er her i? Der er nogle diamanter. Nice. Mending! Protection. Fedt nok. Vi tager bare det hele. Og... der var noget guld. Den er også okay. Vi tager det hele. Fordi vi er grådige, og så er der sådan en her. Yeah, baby! The sky's the limit. Er det? Find an elytra. Yeah, baby! Så fik jeg endelig en. Okay. Godt, godt, godt. Nu skal jeg bare se, om jeg kan komme hjem igen, uden at dø helt vildt. Og der er flere af de der gutter deroppe. Jeg kan ikke lide dem. Specielt ikke, når jeg ikke har... skal jeg tage vingerne på? Det kan være, jeg skal tage vingerne på. Så hvis jeg falder ned... lad os se, jeg prøver at aktivere dem. Okay, de virker. Godt nok. Så burde jeg kunne flyve hjem. Men jeg har glemt at tage... jeg har glemt at tage... hvad hedder det? Jeg har glemt at tage raketter med herinde. Det skulle jeg have gjort. Det er rigtig dumt, at jeg gjorde det. Nu skal jeg bare ud igen. Så lykkedes det mig at flyve ned deroppe fra. Skal vi gå ind? Jeg tror lige, jeg render ind i tårnet og kigger. Bare lige for at se, om der er noget vigtigt. Men jeg fik vingerne. Jeg fløj ned. Og jeg har fået lavet en shulkerbox. Fordi jeg tog nogle kister, og jeg fik nogle shulker shells. Så nu skal jeg bare hjem. Men jeg vil lige stresse mit held. Og så se, om jeg kan... ej, jeg skulle have haft et skjold med. Hvis du har et skjold, hvilket jeg måske nok egentlig kunne lave, så kan du... jeg kommer aldrig ned herfra. Så kan du... så kan du blokere de der skud, nemlig. Det her, det ender aldrig godt. Kan jeg komme ind her? Sådan. Luk mig ind. Okay, godt. Jeg vil lige tjekke det her tårn her. Det viser sig, at der er en portal lige her. Jeg var derovre ved den der by derovre. Nu skal vi spørge, at jeg kigger på nogen. Og der er en portal lige her. Så nu må jeg se, om jeg kan komme op til den her portal. Om jeg kan komme igennem den. Lad os se, hvad der sker. Kryds fingre for mig. Okay, løb hjem. Jeg har fået mine vinger med. Nu skal jeg hjem, og så skal jeg lave raketter. Jeg sveder, som om jeg ved ikke hvad. Var det fedt at have fået vinger endeligt. Så skal jeg se. Jeg håber, der er nogen, der har mending på serveren, så jeg kan købe en mendingbog til mine vinger. Det vil være rigtig fedt. Okay. Og... ja! Yeah! Woop, woop, woop! Hjem, kære hjem! Sejers kast med perler. Af en eller anden grund. Jeg ved ikke, hvorfor. Så kom jeg endelig hjem. Nu vil jeg lige vise, hvordan man laver raketter, fordi der er tit nogen, der spørger mig om, hvordan man gør det. Så man skal tage sugarcane og lave om til papir. Og så tager du papiret sammen med gunpowder, og så laver du raketter på den der måde. Jeg vil bare vise det her på chatten, fordi her i videoen, fordi der er rigtig mange, der tit spørger mig, hvordan man laver raketterne. Og de er ikke spor svære at lave papir og gunpowder. Og nu burde jeg kunne... oh yeah! Take to the skies, baby! Ej, var det godt. Jeg har sådan en savn, der kunne flyve. Og det kan vi nu. Og så kan vi se... vores dejlige base her lidt ovenfra. Sådan. Tada! Fedt. Så er jeg hjemme her. Jeg har lavet mig en fiskestang med Lock of the Sea og lure. Jeg havde nogle enchanted bøger her med de her 2 enchants på. Og så har jeg bygget den her meget standard fiskefarm. Jeg har fulgt Exuma Voice tutorial. Hvis jeg husker det, skal jeg prøve at... og så husk at lægge et link i videobeskrivelsen til den her. Men nu burde jeg bare kunne stå her og holde højre knap nede her. Og så, ja, sådan. Og så burde jeg kunne fiske ting. Og grunden til, at jeg byggede den her fiskefarm, det er fordi, så håber jeg, at jeg kan fiske en mendingbog. Fordi jeg har ikke nogen villagers endnu. Og der er heller ikke nogen af de andre på serveren, der endnu har fået en villager, der sælger mendingbøger. Og jeg vil rigtig gerne have mending på min... jeg fisker en sadel. Okay, jeg vil rigtig gerne have mending på mine elytra. Fordi, ellers så går de hurtigt i stykker. Jeg har puttet en unbreaking bog på. I håb om, at den så selvfølgelig holder længere. Og så har jeg bygget fiskefarmen lige her. Fordi lige hernede under den her blok, der er skeletspawneren. Der gør, at jeg kan få mine skeletter her og stå for XP. Så når jeg står derinde og AFK fisker, så burde jeg samtidig kunne få... skeletterne til at hobe sig op her. Jeg har også sat op sådan, så
deres drops, de ryger ned i en kiste her nedenunder, fordi de der to, de er fyldte. Så, yes. Jeg har prøvet at bruge den her fiskefarm her over et stykke tid, og den fungerer sådan set okay. Den er bare meget svær at bruge, man skal ramme meget præcist her. Og så står den og åbner og lukker og klapper, og du skal kaste fiskestangen mange gange, før det lykkes for dig, at bobberen den bliver i vandet. Så jeg fandt et andet design på en fiskefarm her, hvor du står på sådan en halfslap, og så er der en jerndør herinde. Og så behøver du ikke være særlig præcis med, hvor du kaster henne. Så det her fiskefarm design her, det er meget mere effektivt, synes jeg i hvert fald. Og den er ikke så svær at bygge, så jeg skal se, om jeg kan huske at putte design til den her fiskefarm her i videobeskrivelsen. Fordi den synes jeg var meget nemmere at bygge, og den er i hvert fald meget nemmere at bruge. Se om vi kan fange noget som helst her. Jeg kan se, jeg har allerede fundet nogle ting hernede. Så det er rigtig godt. Jeg skal prøve at se, om jeg kan huske at lægge design på den her fiskefarm i beskrivelsen i stedet for. Jeg er lige over i Mike og Lines base. Mike han er så flink og lader mig hugge nogle af hans villages, så jeg har stillet en portal op herinde i det her rum, han har. Hvor der er helt ufattelig mange villages, og han har en breeder et eller andet sted, der bliver ved med at breed dem. Så der kommer bare flere og flere af dem. Så nu har jeg stillet en portal op her midlertidigt, så hopper de igennem den. Og så skulle de gerne ende inde i Nether. Ved Mikes portal. Lad os prøve at se. Yes. Okay, der er kommet 2-3 stykker igennem. Det er godt nok. Så hvis vi lige laver sådan en kraftestation her. Og stiller den her. Og så vil vi lige lave nogle... Det er ikke sådan, man gør. Lad os prøve at lave nogle stykker af dem her. Sådan. Boop. Og så stiller dem her. Kan vi så få dig til at gå over i den? Eller hvad? Kan du lige... Hvor blev den af? What the? Nå, den kørte. Det var dumt af mig. Den kørte uden ham her i. Vi skal have en almindelig bob. Sådan. Ja, jeg er klog inde i mit hoved. Sådan. Kan du hoppe ind i den der, ven? Tak. Og så... Okay, han tog lidt skade af at køre igennem den der. Det er okay. Lad os prøve at se, om han kommer hele vejen over til mig. Vent på mig! Kom tilbage! Jeg har lagt powered rails ned her hele vejen over. Lad os se, om vi kan indhente ham. Det er den her. Den her gang her, den går mellem Møjsen og Line og Mikes område. Så kører vi igennem Nether her, hvor det er helt åbent. Det er lidt farligt. Så skal jeg se, om der er nogle ghasts nogle steder. Og så kører vi hen over min ikke særlig sikre bro her. Og så skulle den gerne stoppe heroppe et eller andet sted. Nej! Don't do it. Don't. Og den ramte jeg ikke. Og han døde ikke. Sådan. Nej. Hvorfor? Nej. Hvorfor kørte han tilbage? Han kørte herop. Og så bunkede han måske ind i den her. Ja. Jeg vil lige rode med det her, og så kommer jeg tilbage. Jeg vil bare lige vise, at det her, det er, hvad jeg er i gang med. Jeg vil simpelthen ikke få nogle villages over til mig selv. Okay, det lykkedes mig at få nogle af de her gutter over til min base her. Så nu må jeg lige... Nej, du skal du ikke... Gå nu, kør! Jeg havde at flytte villages. Kør! Så sender jeg dem bare lige ned i min base, og så skal jeg så rydde op alt det der, jeg har lavet i... I the end har jeg lavet en masse ballade også. Eller ikke ballade, jeg har lavet en masse rod. Det skal jeg ind og rydde op. Så, men nu har jeg i hvert fald fået... nu har jeg i hvert fald fået dem hjem. Her, nu skal I... Nå, se, han kunne køre mod trafikken, ham der. Hvis de har lyst til at køre i en eller anden retning, så kan de gøre det. Så, kan du køre dernede og blive dernede, din nisse? Ja, dig med de grønne øjne og den grimme tud. Afsted. Jeg tog også kun 4. Afsted. Ej, var de... De er mere belastende end ting, der er meget belastende. Sådan der. Og så bliver I dernede. Er du med? Ellers så får du med kusten eller noget. Det ved jeg ikke. Jeg skal ind og rydde op inde i Nether. Det er nu dagen efter. Og jeg vil lige prøve at forklare, hvad der er sket i det her afsnit. Fordi jeg ved ikke, om man kan se det.
Men jeg har prøvet, det at være lidt et eksperiment, det her afsnit, fordi jeg har optaget alle de klip, jeg har set indtil nu, har jeg optaget, imens jeg livestreamede. Så jeg livestreamede herindfra, og så en gang imellem, så lavede jeg optog et lille klip, som vi så, alle de her tidligere klip i dag, i den her video. Det har simpelthen været, imens jeg livestreamer, og jeg ved ikke, om I kan fornemme det i, hvad hedder det, i de klip, I har set, eller om der er nogen forskel på lyd- og billedkvalitet og sådan noget, det må I lige fortælle mig. Men det var et eksperiment for at se, om jeg kunne optage videoer, imens jeg livestreamer. Så den video, I lige har set, den er optaget over 3 eller 4 dage, hvor jeg har taget små klip den ene dag og små klip den anden dag, imens jeg streamer. Så det må I lige fortælle mig, om der er nogen forskel. Jeg har flyttet de her villages, de står nu herinde, hvor jeg havde min første fiskefarm, den her rykket ned. Jeg fiskede lidt fra den, den var ikke særlig god, så jeg fik ikke noget rigtigt. Jeg har fået noget mad og en looting 2 på, og ellers ikke rigtig noget. Og den herinde har jeg så, den har jeg brugt en, den har jeg brugt en del mere, og jeg har fået fisket en masse ting. Jeg har desværre ikke fået nogen mending-bog endnu, og jeg mangler stadigvæk en mending-bog, fordi mine vinger har jeg puttet unbreaking på, men før de har mending på, så tør jeg faktisk ikke bruge dem en hel masse. Jeg ved, jeg kan reparere dem med læder, men det kan du kun gøre så og så mange gange, og så går de i stykker og kan ikke repareres længere. Så jeg har ikke fået nogen, jeg har ikke nogen mendingbøger endnu, og der er ikke nogen, der har en villager endnu, der sælger mendingbøger. Så jeg skal have taget de her villagers, jeg har flyttet herover. Det tog lang tid, det er rigtig bøvlet. I kender det måske, hvis jeg har flyttet villagers. Så dem skal jeg have lavet en eller anden form for setup, hvor jeg kan breed nogle flere villagers. Jeg skal også have lavet noget iron farm og sådan noget, det må jeg gøre på et tidspunkt. Men nu har jeg dem i hvert fald i min base. Og så når jeg står her og er AFK og fisker, så tænker jeg måske, jamen så håber de her skeletter sig der helt vildt op. Jeg har så sat en dispenser her, som tænder for noget lava. Så når skeletterne de falder ned her, så lander de i det her lava her, og så brænder de op. Og det er bare sådan, så hvis jeg står AFK her en time, mens jeg er ude at spise eller gå en tur eller et eller andet, at jeg så ikke kommer tilbage, og så er der 400-500 skeletter her. Det er ikke sundt for serverne, det er træls for de andre. Så jeg har bare lige lavet sådan, så jeg kan tænde og slukke for noget lava, og så kan jeg gå ind og slå dem ihjel på den her måde. Lad os lige prøve at se, om vi kan få... Jeg skal lige af med det her først. Væk med alt det her. Sådan. Nej, der var også nogle pile der. Sådan. Det var det, der jeg ville gøre. Enchante. Aqua Affinity. Ja, dem har jeg nogle stykker af efterhånden. Okay, lad os lægge dem der væk. Så har jeg nemlig også fået nogle andre ting. Jeg har fået en Silk Touch bog. Og endelig. Det er den første, jeg har fået. Så nu kan jeg endelig lave mig en ordentlig hakke her. Efficiency Unbreaking. Okay, og hvis vi så finder... Jeg mener, jeg har en Efficiency 4 bog et eller andet sted. Jeg har i hvert fald en Efficiency 3. Og der var en 4 der, okay? Så den kan vi putte på, og så kan vi putte Silk Touch på, og så kan vi kalde den for et eller andet. Så hvis vi starter med at putte Efficiency på. Efficiency 5, Unbreaking 3, og så Silk Touch. Og så kalder vi den et eller andet smart. Sådan. Og jeg har den her, som er min Efficiency 5, Unbreaking 3 og Fortune 3. Så det er de to gode hakker, jeg har nu. Jeg har en skovl, den skal også have Efficiency 5. Og de skal selvfølgelig alle sammen have mending på også. Jeg har ved at have et rigtig godt svært her med sharpness, sweeping edge, looting, knockback og unbreaking. Jeg havde helst set, at der ikke var knockback på det, men det fik jeg, da jeg enchantede det i sin tid, så det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Jeg har en god økse, den har godt nok kun en breaking 2, men det kan jeg altid opgradere. Min bue, power, infinity, unbreaking. Jeg ved ikke, hvad der ellers skal på den mending. Nej, det kan der ikke, når der er infinity. Infinity og mending kan man ikke have samtidig længere. Så har jeg de her rigtig gode støvler, som jeg faktisk fandt inde i The End, som jeg har puttet featherfrawling på. Så nu tager jeg ikke skade noget enderpearl, det er rigtig fedt. Så skal jeg have lavet nogle nye bukser i diamant og en hjelm i diamant, og så skal vi have mending på alting selvfølgelig. Men det må vi komme til hen ad vejen. Jeg vil stoppe det her afsnit for nu. I må lige give mig besked, om I var med under streamen for eksempel, og I så nogle af de her klip, og om det var sjovt at se, at jeg optog klippene, mens jeg streamede, om I fik nogle indsigt i, hvordan jeg laver videoer. Men jeg vil rigtig gerne vide, om der er nogen forskel på kvaliteten. Kan I se på videoen, at jeg optog det, mens jeg streamede? Og var der nogen forskel på lyd og billede osv. osv.? Det vil jeg gerne høre fra jer. Jeg vil smutte. Tak fordi I kiggede med. Pas på jer selv og hinanden, og så ses vi næste gang. Hej hej.